Okay. No touching. Hey, don't look at me. I want the public school. Right. Great. Thank you. Modus Viva. Billigst fra klokken 18. The Beatles? What a stupid name! Er du sulten og uoplagt sidst på dagen? Så snup et mellemmåltid fra den nye Mini-Meal-serie, som du finder på køl der, hvor du handler. Mini-Meal klarer sulten mellem måltiderne. Sådan har du aldrig fået bank før. Oplev det hele på basisbank.dk. Når dine små legesyge tiger og tumler rundt hele dagen, er det vigtigt, at de har nogen, der tager sig kærlig af dem. Nogen, som virkelig ved, hvad de har brug for og kan lide. Katte, Bille, Ville, Viskas. Lys, og der er også ham. Dulux er Long Life energisparepærer. Nu med 5 års garanti. Det bliver ikke til mad i weekend, hva'? Det gør ikke noget. Jeg synes virkelig, du har nogle gode vinkler. Tak. Du trives også i firmaet, ikke? Jo, helt sikkert. Et par Carlsberg kommer på bordet. Ved du hvad? Var det ikke på tide, at du overtog min stol? Og pludselig bliver samtalen meget hyggeligere. Undskyld. Ja! Jamen... Det er da dig, der skal have min stol. Okay. Drik den afkølet og i godt selskab. Burde man ikke have bestyrelsen informeret om... Visse. I morgen får jeg den her gamle læderhytte kørt op på kontoret. Bedre stol får du sgu ikke. Og nyd det lige så længe det varer. Hvad siger du så? Så siger jeg mange tak. Carlsberg Pilsner. Brygget på det bedste, vi har. It's you. I've been thinking of. Started. The Law. Make some noise! The Heartbreaker. The Flame. Now shake it! Coyote Ugly. What do you want? It's 3:30 in the morning. I want what every man wants. Breakfast. I've got the power! 2 pots of lager and a packet of crisps, please. 2 pots of lager and a packet of crisps, please. I'll have 2 pots of lager and a packet of crisps, please. I'll have some pickled onions and a little bit of cheese, please. Thank you. My God, you unsexy little thing.
knocker roll. It makes people talk. Vil du undgå bakterier i badeværelset? Så stol trygt på Ajax Active Hygiene. Den fjerner 99,9% af bakterierne. Og så dufter den godt. Ajax Active Hygiene til bad. Effektiv hygiejne og friskhed til dit hjem. Nu fås Ajax Active Hygiene også som universal rengøring. Den sikrer effektiv hygiejne. I koncentreret form fjerner Ajax Active Hygiene 99,9% af bakterierne. Gå væk. Du er dumt, der slår hende ihjel. Tænk på, at du stadigvæk styr på dine forbindelser. Jeg skal have et navn på ham, der har slået Jens ihjel. Jeg ved ikke, hvad han hedder. De siger, han er rejst. Jeg ved, du mishandler med det. I ved ikke en skid, og jeg kan se den skid. Folks privatliv er deres egen sag. Forsvind ud af mit hus. Der er ikke noget med det her at gøre. Manden er fandme et svin. Skjulte spor mandag 21.20. Mind if we make a stop on the way? We busted Frank Antonucci on possession.